Her er Danmarks nye trafiktårn. Det ligger på Kalvebod Brygge i København, og det, der sker indenfor, har stor betydning for alle os, der kører ude på vejene. Her finder man nemlig Vejdirektoratets nye trafikcenter. Herfra overvåger Vejdirektoratets medarbejdere i døgndriftstrafikken på vejene, blandt andet ved hjælp af de store skærme. Når der er noget, der er anderledes, end det plejer at være, så giver vi aktuel og relevant trafikinformation til trafikanter i hele landet. Og det gør vi på vores forskellige trafikinformationsservices. Vi har en hjemmeside, men vi sender også information ud på Twitter, og vi har også nogle trafikapps, hvor man kan følge med i, hvad der sker ude på vejene. Medarbejderne i trafikcentret giver ikke kun information til os i trafikken. De sørger også for at håndtere alle de ting, der sker på vejnettet. Når der sker noget akut på vejene, så går vi ud og griber aktivt ind. Det kan fx være i forbindelse med uheld, hvor vi assisterer politiet ved at sende tavlevogne på stedet, så vi kan dirigere trafikken udenom uheldsstedet. Vi sender også folk ud for at reparere huller og fjerne tabte genstande, og i det hele taget sørger vi for, at trafikanterne kommer nemt og sikkert frem. I trafiktårnet sidder også medarbejdere fra Københavns Kommune. Vejdirektoratet og kommunen har nemlig indledt et tæt samarbejde for at få trafikken på de travle veje i hovedstadsområdet til at glide bedre. Der er op imod 250.000 trafikanter, der hver dag pendler ind og ud af København. Samarbejdet med Københavns Kommune betyder, at vi kommer til at sidde skulder ved skulder i trafikcentret. Og det betyder, at vi kan kommunikere bedre, og vi kan koordinere vores indsats i forhold til trafikanterne. Med tiden vil Vejdirektoratet også indbyde andre kommuner og trafikinstanser til et tæt samarbejde i det nye trafikcenter. Det her trafikcenter, det skal bare blive centrum for god trafikafvikling i Danmark.